God aften. Vi har fået en nominering fra Lasse, vores herlige roomie, og vi har så lige hældt en lille øl op, og så har vi bare gået i gang. Vi har valgt at lave en lille konkurrence ud af det, så vi ikke drikker en kap. Så vi siger bare skål. 3, 2, 1, nu. It is on! Det var gur. Og vi siger tak. Ja. Jeg vil gerne nominere Team Amager i form af Kasper Fortoft, Mathias Kastrup og Jakob Sillermann. Og jeg nominerer Jonas Løvlund og Anders Schüttel, de bor oppe i Aarhus, og så har vi Nikolaj Andersen i løsning. Så skål! Ja, skål. Skål.